I dag vil vi bare lige introducere vores bidragskalkulation. Og hvis man starter med vores starten af koden, så er det, når der klikkes på det grønne flag, hvilket man altid bruger til at starte med, for ligesom at sætte programmet i gang. Og så starter man altid med at nulstille sine variabler. For eksempel sæt antal par, og så til 0. Ja, og så bruger vi et brugerinput, hvor vi så spørger dem om vores spørgsmål, som er, hvor mange par de vil have. Hvor vi derefter bruger en forgrening, hvor vi så sætter svar til, hvis det er 0, så bruger vi en si-blok, som så siger forkert værdi. Hvorefter vi så har sat alle vores variabler ind igen, og sammen med regnestykkerne. Ja, så den regner bare sådan bidragskalkulationen ud for os. Og så herinde, der har vi så vores rutediagram, hvor man altid starter ud med en oval for at starte programmet. Og så skriver vi så, at de skal indtaste deres antal par løbesko i et input. Og hvis I så skriver 0, så afslutter det programmet, så derfor spørger vi her i en betingelse, om de har 0 par. Og hvis det er ja, så slutter programmet med en oval igen. Ja, det er lige og lidt. Hvis det er nej, så fortsætter programmet bare med at køre. Og der bruger vi så de her beregninger til at regne alle de der regnestykker ud. Og så hernede i bunden, så kommer vi så over i et parallelogram igen, som er et input eller et output. Hvor at den så kommer med et output, hvilket er beløbet for alle de samlede variable omkostninger. Og den kommer også med alle de variable enhedsomkostninger. Og efter det, så slutter programmet så ved at gå herop i ovalen. Så det var det, vi havde i dag. Yes, ja tak. Yes.